I loftet er der så en, ja, en bemalet loft, som jo også er trompe l'oeil, altså det er malet, for det giver sig ud for at være noget, som det jo ikke er. Og resten af loftet kunne godt minde om sådan en italiensk renaissance, sådan en norditaliensk renaissance. Så der er sådan en norditaliensk renaissance med en lille hilsen til sådan en fynsk grøftekant med margueritter.